Hvor mange pakker skal der til at fuldføre et helt sæt af Adrenaline XL? Det prøver jeg at finde ud af. Indtil videre har vi åbnet 18 pakker, og vi kommer til at åbne 3 mere i dag. I kan se counteren, der er heroppe over, at hvor mange pakker vi har nået. Som sagt 18, og så når vi 3 mere i dag. Og så har vi også counteren, der viser binderen. Det var mange kort, vi har tilbage og mangler i sættet. Og vi starter ud med en Olise. Og så går vi over i en Saka. Der har vi et dual kort. Og der har vi Declan Rice. Den kan vi stille herover. Og så rører vi over i en Master Noturo, tror jeg det står. Og over i en Marcianon. Og til sidst har vi Santos. Så en pakke mere. Hvis det er noget, du er interesseret i at se, hvor lang tid det tager, så følg kanalen. Smid et like på videoen, og så du ikke mistet noget. Så har vi en Piero. Vi har en Michael Owen på fan favorite. Vi har endnu en fan favorite, hvor vi har Mikkel Orientabel. Det kan jeg ikke udtale. Men den blå fan favorite er i cirka hver anden pakke, man får sådan en. Og så har vi Rodriguez. Og vi har en Rafinha fra Barcelona. Og slutter af med Courtois fra Real Madrid. Vi tager den sidste pakke for i dag. Men et jewelkort, det er ikke dårligt. Det er ikke dårligt. Og selvom, der har vi her. Vi har et club badge for Sporting. En fan favorite igen. Og har vi Rasmus Højlund. Ja. Endnu et jewelkort. Denne gang har vi Alisson fra Liverpool. Det er jo meget heldigt. 2 jewelkort på 3 pakker. Det brokker vi os ikke over. Så har vi Frimpong. Og vi har Sunha. Og til sidst har vi Hugo Larsson. Så det var det. Men 2 gode jewelkort, vi kan tilføje til samlingen. Jeg tror ikke, vi har de her 2, så fedt. Håber vi ses næste gang. Hej.